klar, Gert? Han står stand her. Du må godt komme længere over. Ja! Hvad er den? Så er det lavet her. Hold da kæft. Har der noget, der er lettere herfra? Ja, fordi han har lige haft stand herovre. Ja. Jeg tror helt sikker på, at der var noget. For det kan være, det er den. Det kan være, det er den, der er løbet rundt her. Du skal herover, bådsmand. Jeg tror, den løber den her vej. Nu fik han i hvert fald færd af et eller andet. Han har i hvert fald læst på et eller andet. Der er ingen tvivl om, der har været et eller andet, men jeg tror næsten, hvis den er rendt op af her. Men vi bliver nok nødt til at lade ham arbejde. Det er sgu ikke under mig, det er den, han har stand for herovre. Her, bådsmand. Her, bare. Gå søg. Jeg siger, nu fik han færd nu igen. Jeg tror, den er rendt op af her. Sådan hen. Sådan hen. Sådan hen. Så nu står han stand her. Jeg tror, den er herinde under et eller andet sted. Den er her, tror jeg. Flot, bådsmand. Godt. Hold kæft, det var godt begravet. Dygtig.